Josephine har fået en hudsygdom. Hun er blevet grøn fra top til to. Grøn som græs, ligesom hulken. Vores line er det en tyr. Jo, vores line er det en tyr. Josephine har grønne fingre. Tag telefonen hurtigt en lyd, når hun ringer. Det er weekend, igen. Læb hun holde fest. Er du en ensom cowboy? Og har du ingen venner, skyld dig at finde nogen. Vores liv er det en syg. Vores liv.